Så kom jeg lige hjem med Pluto, og det var dejligt med en lang, frisk gåtur. Så nu tænker jeg lige på at tænde noget lys. Ude i haven, så er det lidt hyggeligt nu, Nadia og Brian kommer om lidt med lækkert frokost. Og Michelle kommer også at spise mad, så nu vil jeg lige tænde lys i haven. Og Sofia sover. Der er helt lukket og slukket. Og jeg prøver lige at tjekke Pluto. Pluto. Skøre hund. Nej, jeg tænkte lige på, jeg vil prøve at se. De er ved at springe ud. Og min lille bamse. Og jeg har lige købt den lille bamse her for nylig. Men nu vil jeg lige tænde lidt hyggelys. Oh. Så. Wow, her vi skynder os lige at lukke. Fint ud. Jeg kan ikke finde mit skilt. Jeg plejer at have et skilt, der står home sweet home. Jeg håber ikke, der er nogen, der har taget det. Måske er det faldet ned. Der er mit skilt. Jeg har fundet det. Det var faldet ned. Home sweet home. Ser det da hyggeligt ud. Så venter vi bare på Nadia og Brian. Skal komme. Og der er Ros Tørv, og de skulle gerne komme hernede fra. Nå, nu er jeg tullet ind i hvert fald. Hej hej.